Ligninger af Tamara, Ardi og Karla. Vi har om gange og division. 3x gange 5 er lige med 30. Det er vores ligning. Og så skal vi finde ud af, hvad x er. For at gøre det, er vi nødt til at fjerne det her 5-tal. Og det eneste måde, vi kan gøre det på, er ved at dividere på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger 3x gange 5 divideret med 5. Og på den anden side 30 divideret med 5. 3x gange 5 divideret med 5, det giver bare 3x. Fordi de går ud med 1. Sådan der. Og så siger vi 30 divideret med 5. Det giver 6. Nu skal vi så bare finde ud af, hvad 1x er. Og det gør vi ved at dividere med 3. På begge sider af det sammen. 3x divideret med 3. Det giver x, fordi træerne går ud med hinanden. 6 divideret med 3, det giver 2. Så det vil sige, 1x er lige med 2.